Det var en eller anden strøm, jeg prøvede at leve. Jeg synes, det er virkelig sjovt at træne. Og jeg synes, det er virkelig sjovt at træne meget. Det kommer lidt an på, hvornår vi i sæsonen vi er. Men jeg træner som regel små 11-12 pas om ugen. Alt er en prioritering. Du kan ligesom ikke træne mere, end hvad kroppen kan klare. Men det, du kan blive bedre til, det er at være god til at sove nok og spise nok. Og til at være rolig oven i hovedet og ligesom parkere en dårlig træning, fordi det har alle. Så er der vildt mange, der stiller spørgsmålstegn ved, hvorfor jeg ikke arbejder fuldtid. Jeg ville to ting rigtig meget, men der var ikke nogen af tingene, jeg kunne gøre 100%. Jeg tror, jeg ville komme til at fortryde det bare, hvis jeg ikke greb den chance, som jeg havde nu. I starten der tænkte jeg bare, at jeg skulle bare træne meget, hvor nu der har jeg ligesom fundet ud af, at der var så mange andre parametre, som også har betydning for, om hvorvidt du bliver en god atlet. Om det så er at lære at track dine macros og vide, at du får nok. Nogle dage så sidder jeg herhjemme om aftenen og spiser mad, selvom jeg på ingen måde er sulten. Det er fandme ikke sjovt at spise, når man ikke er sulten. Og det må man bare tvinge sig selv til. Eller man siger, at jeg kan ikke lave nogen aftaler mandag aften, fordi at tirsdag morgen der skal jeg tidligt op, så jeg skal i seng klokken 9:30. Man har i hvert fald altid en bagkant. Jeg tror mere og mere på, at det er det rigtige for mig. Det er jo ikke nogen hemmelighed, at jeg er meget perfektionistisk. Jeg tror, at alle mennesker, der konkurrerer på højt plan, jamen de er nogle små kontrolfreaks. Jeg sætter mig et mål, og så vil jeg gerne nå det mål.